Arbejder du på kontor, eller sidder du meget ned, så er denne video til dig. Vi lever i en digitaliseret tidsalder, hvor det meste arbejde foregår siddende. Hvad du måske ikke er klar over er, at det har afgørende betydning for dit helbred, at du kan brug af korrekte siddestillinger og indretter din arbejdsplads ergonomisk korrekt. Undersøgelser har vist, at personer, der ikke benytter sig af ergonomisk korrekte sidestillinger eller arbejdspladsindretning, har 540% forhøjet risiko for at træde i en lort, og de har både mindre held i spil og i kærlighed. Der ses desuden en forhøjet risiko på 12.423 procent eller 70 gange så stor risiko for at udvikle kroniske smerter, hvilket formentlig skyldes, at disse personer har præcis ca. 33 gange flere myoser og triggerpunkter i deres muskulatur, end personer, der anvender en korrekt sædstilling og arbejdspladsindretning. Hvis du benytter uhensigtsmæssige sædstillinger, så kan du også risikere at få blokeringer i din chi så du får den galt i halsen. Dette er der mere end 12.000 personer, som ikke har adgang til fjernhealing, der dør af hvert år. Derfor vil du i denne video få demonstreret 7 halv korrekte siddestillinger, så du kan undgå en tidlig exit fra denne verden. I den første siddestilling kan du se, hvordan både arme og ben er afslappet og arbejdet fordelt over hele kroppen med maksimal komfort for dig. I den anden sidestilling er der åbnet for alle chakraer, og du kan både tanke livsenergi og blive et bedre menneske, imens du arbejder. Den tredje sidestilling er primært for kvinder, som vi kalder Stop Sexchikanen, som er god til at gøre klart, at man er på arbejde og ikke vil forstyrres med ligegyldige henvendelser. Dog skal du lige være opmærksom på at skifte benstilling en gang imellem, da du kan afskære blodforsyningen, hvilket kan resultere i, at du mister begge ben. Den fjerde sidestilling scorer højt på komfort, men lavt på produktivitet. Hvis du benytter denne sidestilling længe ad gangen, kan der være risiko for, at du falder i søvn. Den femte sidestilling er en gammel kending, som oftest ses på arbejdspladsen mandag morgen og fredag eftermiddag, men kan bruges alle dage hele dagen. Denne sidestilling kan også bruges ved specielle lejligheder, hvor du ønsker at signalere til din arbejdsgiver, at du ikke overgår mere for i dag hvis du har et problem, der skal løses, eller du har brug for at komme på helt nye idéer, så er den sjette sædestilling den helt rigtige for dig. Ikke nok med, at sædestillingen er energieffektiv, så får den også din chi til at flyde frit og styrker både dit helbred og hjælper nye tanker på vej. I den næste sædestilling er du placeret på maven på en stol med en fod hvilende på en stol bag dig og den anden fod i gulvet, hvorfor vi har klassificeret det som en halv sædestilling. Dette efterlader os på 6,5 perfekte sidestillinger. Ved den sidste sidestilling placerer du fødderne lige under knæene, med 90 grader i knæene og vægten fordelt ligeligt på dine baller. Ret ryggen op og sæt dig ind til bordet. Hold albuerne i præcis 90 grader, når du skriver på dit tastatur. Jeg får også lidt ondt i ryggen af det her. Det er ikke så rart. Nej, det så skulle heller ikke særlig behageligt ud. Den sidestilling er alt for anstrengende at sidde i. Det er der sgu ikke nogen, der kan holde ud. Den sidestilling dropper vi, og når derfor kun op på 6,5 korrekte sidestillinger. Vi håber, at vi har gjort det tydeligt for dig, at du bør tænke grundigt over, hvilke sidestillinger du indtager, og at du er blevet inspireret af vores 6,5 korrekte sidestillinger. Hvis du udelukkende holder dig til de demonstrerede sidestillinger, så kan du trygt sætte dig foran en computer og leve lykkeligt til du bliver 120 år. Red verden og del denne video.